Hvad skal du have? Nej, det har jeg ikke. Der er stik. Du kan få en sandwich eller en toast. Og hun må få osten. Ja, resten. Jeg skal bruge 2 skiver til det her. Ja. Så du skal have en toast. Må jeg så få resten af de osteskiverne? Hvor mange er der i? Du skal give mig 2. 5, 6. 5, 6. Hold en halv pakke, må jeg se. 4, 5, 6, 7, 8. Har du lagt 2 skiver til mig? Ja. Nå. Jamen, så er det jo sådan der. 4, 5, 6, 5, 6. Jeg har også noget bamsepølse. Jeg har ikke spist så meget i dag. Jeg kan ikke både lave varm kakao og toast. Det kan ikke lade sig godt. Det er det samme stik, jeg bruger. Ej, du skal lige samle det sammen, det papir, så det kommer ind skraldespanden i stedet for at lægge flyt.